ikke sådan en speciel landskabsmaler, men jeg synes, det er en genre, som er sådan evigt uudtømmelig, fordi at det, hvis der er noget, der er fælles for os alle sammen, så er det landskabet eller himlen og de omgivelser, det giver. Lige meget hvor du bor på jorden, så er der et landskab. Så det var sådan egentlig lidt som en opposition til det her nordiske regnvåde færgekajslandskab, som var meget præsent i 90'erne og stadig er det i dag. Så jeg havde ligesom det her Roy Lichtensteins Red Barn i baghovedet, da jeg begyndte at lave landskaber. Og de ligger jo sådan forlængelse af de andre popmalerier, jeg har lavet. Så tænkte jeg, jeg vil gerne have det over i den helt anden grøft. Så jeg startede med at lave en udstilling, der hed Danmark, hvor jeg brugte sådan landkendingsmærker, man kender, altså en rundkirke fra Bornholm for eksempel, eller Hansholm Fyr, bygninger og steder, man kender, eller kystnære landskaber, som de fleste af dem er. Og det, vi står bag ved, det er for eksempel det er sådan et klassisk høstlandskab, for Ærø med de her klassiske plastikhalmballer, der ligger spredt ud på marken. Så har jeg de sidste 15 år sådan lavet landskaber sådan on-off. Ej, det var egentlig mest startet som en joke, der hedder Claus Handgaard og Jes Vind Andersen, hvor vi snakker om at lave sådan en kunstnersammenslutning, der skulle hedde Horisontalisterne. Men altså, faktisk de fleste af de malerier, jeg har med, har en horisontlinje. Jeg har også nogle skybilleder med, som er ikke sådan. De er jo stort set alle sammen baseret på rigtig geografiske lokationer, hvor de her skybilleder, de er mere sådan formelle, da jeg egentlig har fundet. Det kan være nogle af mine egne fotos eller nogle billeder på nettet, som og har lavet den samme horisontlinje på den anden på dem alle sammen for ligesom at undersøge. Den her deling af, du ved, der er en himmel foran, og så er der noget hav eller noget jord forneden. Og så har jeg jo så været på Læsø også sidste efterår og fotografere, så jeg ligesom ville også lave nogle landskaber, så der var noget for dem fra Læsø, ligesom kunne måske egentlig genkende til eller se sig selv i. Så jeg har lavet de her fire malerier, der hænger, det er landskaber fra Læsø. Det er Hornæksøjet og Hals og Hvide Banke og Danzigmann. Og det har jo lidt samme lys som Skagen, fordi der er vand rundt om Læsø, og det er alt af kysten her. Der er jo maks et par kilometer til kysten, lige meget hvor pokker du henne. Så der er det her diffuse lys til stedeværende alle steder, og så er der et utroligt omskiftet vejr. Selvfølgelig er det så baseret på et fotografi, så kan man sige, så det geografiske er rigtigt nok, men jeg har jo selvfølgelig leget med farverne, og altså, her der er jo taget Karibien til Læsø. Det så måske ikke helt sådan ud den dag, jeg var der, men nu ser det sådan her ud. Og så har jeg i de nye malerier fokuseret mere på, de er ikke så pop-agtige, jeg har lidt mere fokuseret på, for eksempel så er det her jo uskarpt i forgrunden, og det er jo lidt lavet som, ligesom når man selv står i et landskab og kigger ud mod horisonten, jamen så er det foran en, det er uskarpt. Så har jeg ligesom prøvet at lege lidt mere med fokus og dybde i malerierne og få det sådan til at bølge lidt mere frem og tilbage, i stedet for de mere statiske og flade, som de ældre landskabsmalerier, der er med.